fyrtårnet. Lad os forberede os. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Lad os forberede os. Du er såret her. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Forhold dig i ro. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Lad din sår hele. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os. Gå ikke op i fyrtårnet. Lad os forberede os.